Vi har været begunstiget af efterspørgsel i branchen, og der havde vi behov for mere plads og mere lagerplads. Og derfor den samlede strategiske investering i forhold til nye lagerhaller og opførelse af nyt distributionscenter, plus det her intralogistiske setup med nye pallereoler og pallerobotter. Jamen udfordringen var jo netop, at vi havde brug for den her lagerplads for at optimere vores lager. Udfordringerne i forbindelse med at få etableret det her, det er jo, at vi havde ikke pladsen på vores egen grund, og vi var nødt til at opkøbe et par naboer for at få den udvidelse, vi havde brug for. Beslutningen har været undervejs noget tid og en længere beslutningsgang, både i forhold til økonomi og muligheden for at erhverve nabogrunden og lave det helt rigtige projekt, som matcher den gamle fabrik, så at sige, som vi har liggende her fra 1970. Så få det rigtige flow i hele den intralogistiske kæde har været vigtigt. Vi har haft godt samarbejde med vores rådgiver Rambøll, og det var faktisk Rambøll, som guidede os i retning af Solvo, og det var et rigtig godt samarbejde. Det samarbejde har været super godt, synes jeg. Det er meget kompetent og har stor kendskab til logistik, og var hurtigt til at sætte sig ind i den proces og den måde, som vi håndterer paller på. Det er selvfølgelig altid udfordringer i sådan et projekt, og det har der også været her. Men der synes jeg også, det Solvo har været god til, det er, at vi skal jo i mål med det her. Der er et mål, vi skal have det her stablet på benene, og så har man egentlig søgt en løsning. Og det er faktisk det, der er vigtigt for os. Ja, jeg synes, fleksibiliteten og agiliteten i samarbejdet i forhold til dialogen har været rigtig positiv. Når der er opstået udfordringer, så er det blevet løst hurtigt med rette personer på opgaven. Vi er jo gået efter et stærkt intralogistisk setup med effektivitet og produktivitet til følge i forhold til indlæring fra produktionen af paller og i forhold til udlevering til vores biler, som kommer og afhenter varerne. Og det flow, som kommer, er rigtig positivt. På så et relativt lille areal, at man kan have så mange pallepladser. Det er jo det, der er kæmpe fordelen ved det her lager, at på ret få kvadratmeter får du en god udnyttelse af den bygning, du har opført. Jamen, det understøtter vores samlede forretning og er med til at fremtidssikre Alfix, at vi skal have et stærkt logistisk setup, fordi det er vores kunder interesseret i, at vi er effektive, og samtidig, når vi arbejder med verdensmålene som fundament for Alfix-aktiviteterne, så er vi også med til at minimere spild og effektivisere nogle arbejdsgange, så vi bruger mindre energi, både tidsmæssigt og mandskabsmæssigt, på opgaver, som egentlig kan løses effektivt i hverdagen.